Og du får stafetten. Jeg overrækker. Værsgo. Tak, Lone. Velkommen til TV Møn-stafetten, som bevæger sig rundt herovre på Nyord. Det gør den, fordi Bent Hansen, du har valgt at give den videre til en anden Nyord-beboer, og det er Wolfgang Syrts. Og hvorfor skal Wolfgang have stafetten? Det er fordi, jeg synes, at Wolfgang har gjort en forskel her på Nyord med at lave sit projekt. Og jeg ved jo, at Wolfgang kommer fra Tyskland og er kommet til Danmark. Og jeg har altid været interesseret i, hvad fik ham til at gøre det, og hvorfor fik han ideen til at lave det her pragtfulde projekt med vineriet og whisky her på Nyord. Så Wolfgang, jeg glæder mig til at høre din historie. Værsgo. Tusind tak. Tusind tak. Og jeg prøver at opfylde dine forventninger med min historie. Tak. Wolfgang, Bent Hansen vil gerne have en historie om, hvordan du er kommet til Danmark og startede det her. Det synes jeg, der kunne være rigtig, rigtig spændende at høre. Så hvor starter vi henne? Ja, altså en ting var, at mine forældre kørte altid med mig som lille dreng til Østrig. Og jeg har set bjergene fra barnbenen af, og jeg har aldrig set havet. Og min bror, som er 14 år ældre end mig, han har giftet sig med en fra kysten. Og der kom jeg så den første gang på stranden til den hvide store hav. Og jeg har set noget, jeg var tabt allerede som 7-årig. Dengang. Det var første gang som 7-årig, du så havet. Ja, og det var klart for mig, altså det er ikke bjergene. Det er ikke bjergene, nej. Så, må vi lige høre, hvor du egentlig, hvad hed det, hvor var det henne, du var vokset op? Jeg er født i Düsseldorf, i Rheinland, men min familie fra min far, de kommer alle sammen fra retning Köln i hvert fald. Og min familienavn er også navnet af en bydel af Köln. Ja, ja. Så derfor, der kender man, hvordan man skriver den. Her er det lidt mere svært. Ja, og hvordan man udtaler det. Ja. Men du går jo så også under navnet Wolfgang. Det, ja, det er og de der er ikke så mange her i Danmark. Nej. Så du så havet som 7-årig og vidste, at det var det trakter. Ja, ja. Men ulempen med den have, det var så i Oldenburg. I Oldenburg i Nordtyskland, der er jo havet kun halvdelen af dagen. Så var det meget fint, at min bror flytter med sin familie til Danmark. Jeg skal lige høre, hvorfor kun halvdelen af dagen? Ja, så er der tidevand, og så er vandet væk. Ja. Og fordelen med vandet her var jo, at den var der altid. Og det var lige sådan en åbenbaring, som jeg første gang har set havet, da jeg var første gang her på stranden. Og ja. Hvor gammel var du, da din bror flyttede til Danmark, og du ligesom så det så heroppe, hvor der var hav hele dagen? Ja, altså han var her fra 1900... Jeg må lige overveje, hvad var det nu? Bare sig, hvor gammel du var. Det var 72 var jeg første gang her med ham. Ja. Og familien, altså min brors familie, flyttede herhen i 1980. Okay. Og hvor gammel var du så, da du sådan ligesom så, at det var en mulighed? Ja, jeg var, nu må jeg lige regne, det var jeg 14. Ja. 13-14 år var jeg gammel, da jeg var første gang her på Møn i hvert fald. Ja. Og ja. Så der var en drøm, der var tændt? Ja. Ja. Og hvordan lykkedes det så? Altså, du er jo gift med en tysker også. Ja. Ja. Ja, som sagt var jeg næsten hver eneste ferie her sammen med min bror, altså med min brors familie. Og den fortsatte faktisk også, da jeg var færdig med skole og har læst kulturvidenskab sammen med min kone. Og med min kone var jeg næsten hver eneste ferie sammen på Møn. Og for os var det helt klart, at vi havner en gang her. De første ferie, vi har, var sammen her, det var på Pomlerende Strand. Pomlerende Strand Camping. Ja. Det er jo en nulstjerne campingplads. Ja, ja. Det var en fantastisk sted. Og vi cyklede altså altid forbi sådan en lille forfalden hytte, som tjente som forstald. Og vi har drømt om den der hytte, at man satte den i stand og boede der en gang. Det var sådan en lille bitte hytte, og hvis man kører forbi nu, hvor der er kun ruiner tilbage, så kan man ikke forestille sig, at man har haft sådan en drøm. Altså,
Den bliver lidt større. Vi har vi flytter, da vi var færdige med at læse, og har haft en hel arbejdsliv bag os med bøghuse faktisk. Skal vi lige, det er meget spændende, ja. Hvordan I kommer til Møn her. Skal vi lige ned og have fat i, altså du vokser op nede i Sydtyskland ja. Med din bror, der er 14 år ældre. Ja, det er Vesttyskland. Vesttyskland. Eller, ja. Ja. Mm-hmm. Ja. Og I er jer to brødre. Ja. Det er familien, ja. Ja. Og så begynder du at læse. Ja, og der flytter vi til Hildesheim. Der bliver oprettet en ny interdisciplinær studiegang, hvor kulturvidenskab med praktiske indslag bliver tilbydet, og det var lige passende for os. Altså, der var litteratur, musik, teater og skuespil, billedkunst. Det var lige det. Det var lige det. Var det noget, du havde fra dine forældre, den interesse? Det ville jeg faktisk ikke. Nej. Nej, altså det var så min egen. Altså det synes jeg, det var spændende. Og det faldt også i hak med de interesser, min kone har. Du mødte hende på studiet? Nej, eller? Vi har mødt os i skolen. I skolen, vi ja. Har, vi har fundet den der studiegang sammen og flyttet af hende i vores første lejlighed sammen. Okay, så I havde de samme interesser? Ja. Omkring kultur, litteratur, ja. Ja. Teater? Mm-hmm. Ja. Og så finder I et sted, I kan studere, et universitet eller et ja. Lærerstald, anstalt. Mm-hmm. Og studere sammen også? Ja. Ja. Og så videre. Hvor langt i studiet var det? Ja, det er så en kandidatstudie. Det tager 5 år. Sluttet med en speciale. Og min kone har så fundet arbejde i kommunen fra Hildesheim, og jeg har fortsat med det, jeg har finansieret studiet med, at bygge og arbejder på masser. At bruge dine hænder ja. Til at bygge? Ja. Ja. Og så kom jeg i klemme af myndighederne, fordi de vil, i Tyskland er det altså meget strenge med de der håndværksvæsen, der er altså lige fra middelalderen, de der foreninger af håndværksmester. Man må altså kun drive en håndværk, hvis man er mester. Og hvis du har gået i mesterlære. Ja, og ja. Mester var jeg jo ikke. Jeg var ikke engang lærling. Men jeg har spurgt, om der er mulighed for en dispens, fordi jeg har arbejdet jo efter mine skatteoptegninger som håndværker i næsten 12 år på den tidspunkt, om jeg kan få dispens, at jeg kan gå på en mesterkurs. Og det fik jeg så, jeg fik som opgave, jeg skal arbejde på en stilling som svend i 1,5 år. Og så var plads til en mesterkurs. Og så hvis jeg har arbejdet i 1,5 år som svend, så kunne jeg tage mesterkursen, og hvis det lykkes, så bliver jeg mester. Og var det så bygningssnedker? Snedkermester, ja. Snedkermester, ja. Og så har jeg ringet til min snedkermester, som har produceret vinduer til de huse, jeg har bygget. Og sagt, nu skal du ansætte mig i 1,5 år, men jeg kan ikke arbejde hele tiden, fordi jeg har jo, skal jo passe min forretning, hvor du kan ikke betale mig en lærlingløn. Og han har sagt ja, og så har jeg arbejdet der. Og har opfyldt den der krav til dispens, og laver den der mesterkurs, og det var meget spændende. Så du blev mester i, ja. Som snedker? Ja, jeg er snedkermester. Ja, samtidig med, at du har en kandidat i litteratur? I kulturvidenskab. Kulturvidenskab. Mm-hmm. Og alt imens I hver sommer tager til Møn? Ja, det har vi så gjort. Ja. Og det var altid trist, når man kom tilbage, fordi så savner man Møn meget længe. Og i mellemtid var min bror jo flyttet til Danmark med hele familien. Og og så var der tiden, måden, at vi kom også til Danmark. Så det var I ligesom bare enige om, at det ja. Var der, I skulle hen af? Ja. Ja. Og så hvordan flytter man så bare? Det er jo nyt sprog og ja, nyt det arbejde. Det. Ja. Ja, men der hører ikke ret meget til, altså hvis man tror, hvad Rilke har sagt, han har lært dansk, fordi han skal læse Niels Lyhne. Så har han, at læse den i original, har han lært dansk. Ja. Og vi
har ikke læst, altså, vi har også læst Niels Lyhne, men det var ikke grunden til, at vi har lært dansk. Det var så den nødvendighed, hvis man bor her, så skal man have det på plads. Ja. Og så nævnte du noget om, at I byggede hus. Det blev ikke den der lille, det der lille skur deroppe ved Pumleranden? Nej. Vi har været så heldige at kunne få en gård i Hårballe. Den har vi så gjort færdig. Og fordi vi boede sammen med mine svigerforældre, var vi jo nødt til at spørge dem, om de ville flytte med. Og det har de gjort. Vi har sagt ja. Og så var vi nødt til at bygge den gård med to lejligheder. En til mine svigerforældre og en til os. Og vores familie bliver altså også større. Vi vidste ikke, at Annette var gravid, da vi købte huset. Men så da det var klart, så var vi altså på vej at være tre. Og to år senere bliver vi så også fire. Og det var faktisk en rigtig god start her i Danmark. Så børnene, det var indgangsvinkelen også til lokalsamfundet måske? Ja, det har hjulpet lidt, fordi vi kunne lære, altså når man opvokser i en sprog, så har man jo alle de der stationer fra barndom til skolegang og uddannelse. Den har vi jo ikke haft. Nej. Og vores indgangsvinkel til sproget var selvfølgelig lidt mere teoretisk. Altså nu skal du lære, hvordan man håndterer det med tiderne og alt det der. Men pludselig var der børn, ikke? Og så var sagen børnesangen. Mm. Og det var meget pudsigt, fordi min nevø og min niece, de har ikke haft så meget børnesang, de kendte ikke til så mange børnesang på Danmark, fordi de kom først i en senere alder til Danmark. Ja. Og vi kunne lære den med vores børn, og det var faktisk meget pudsigt. Nu nævnte du, at din kone hedder Annette, så vi kan lige så godt sige, det er Annette Tindberg, som sikkert flere kender. Mm-hmm. Så, og svigerforældrene fik I simpelthen også med? Ja. Ja? Ja, men de er desværre døde nu. Og, men de har haft en god tid her, tror jeg. Så vi skal høre videre, hvordan du så ender, eller I ender med at komme til nyord her. Hvad er historien? Ja, din historie er faktisk lige så indviklet, fordi Annette har jo arbejdet meget med turisme og turismeudvikling, og en af projekterne var at skaffe midlerne til den lille udstilling her i huset, som fortæller lidt om den kulturhistorie fra Møn, fra Nyre. Og det var Marianne J. Lorentzen, som har sat den i gang, og sammen med beboerne her fra øen. Og der bliver samlet rigtig mange materialer. Og da jeg har haft en fortid som grafiker, har jeg lavet de der tavler, som bliver hængt op i udstillingen. Og så var vi her på øen, og vi var direkte forelsket igen. og det var simpelthen udstillingen, der fik jeg herop. Ja, vi fik os herop i hvert fald. Vi var altså tit her. Vi var selvfølgelig i Lolleskov og har spist i gårdshaven. Og vi var der en oktoberdag. Det var lige så skønt som i dag. Og så begyndte jeg bare at tælle, fordi det myldrede mennesker. Og så kom jeg. Så man regner op til en hel dag, så på næsten 2.000 mennesker. Og allerede i Hildesheim har vi overvejet at åbne sådan en butik, vi har nu. Og med de der 2.000 mennesker har jeg tænkt, det er en fin kundegrundlag til en bierhverv. Sådan er jo, var jeg dengang. Det er 10 år siden. Det er 10 år, ja, det er 12 år siden faktisk. Vi har prøvet at finde ud af, om man kan etablere sådan noget her. Og vi har også snakket med Lili Hansen dengang. Og, som vi skal lige sige, det var hende, der havde den lille købmandsbutik. Ja, det var den meget berømte Lili Hansen fra Nyre. Ja. Og alle, som kender hende, ved jo godt, at hun var en meget egenstændig person. Bestemt dame. Meget bestemt. Ja. Og vi var altså meget glade, at hun var ikke afvisende, da vi kom med vores begær, om hun kan tænke sig en afløser. Det bliver selvfølgelig ikke til noget, fordi der var... Ja, der var for meget tid, og pludselig var den gård her til salg. Og det var så igen en lille butik, altså der har vi det lille hus ligesom oppe ved Pumleranden. Ja, men som sagt, den gård her var til salg, hvor udstillingen var etableret. Derfor kendte vi til gården, og så var det jo meget charmerende at have en hus med en egen udstilling. Ja.
Og vi slår til og har etableret den der butik, uden at vide, at det er den første sin art i Skandinavien. En butik, hvor man simpelthen kan få spiritus i løs vægt. Ja. Ja. For at sige det enkelt, ja. Ja. Du nævnte, at det var allerede nede i Tyskland, i Hildesheim, I havde en drøm om en butik. Hvad var det for en drøm? Hvad skulle det være for en butik? Ja, altså der må man vide, at i Tyskland findes forskellige kæder, som driver en butik, hvor man kan købe vin og spiritus i løs vægt. Den første sin art var Jacques Weindepot, og der er vi igen på min havn, på min hjemmeby, Düsseldorf. Det var nemlig der, hvor den opstartede. Nu er det en franchiseforretning, som har bredt sig i hele Tyskland og i Østrig. Og dengang, da vi var færdige med at læse, har vi også købt en gård og har gjort den færdig. Og så var der faktisk plads til sådan en lille forretning. Og vi har ansøgt, om vi kan drive en filiale af Jacques Weindepot. Mm-hmm. Desværre var vi for sent. Der var en, som har meldt sig før, og han fik altså lov til at drive den der forretning i Hildesheim. Og så gik det lidt i glemmeboksen. Jeg har bygget huse, bindingsværkhuse i Tyskland, og det var fuldstændig væk, indtil vi kom her til nyere, fordi vi synes, det er så pragtfuldt. Det er den sted, hvor man skal have sådan en forretning. Så måske var det ikke desværre. Måske var det ikke desværre, I ikke fik det. Ja, det er rigtigt. På den måde var det rigtig godt. Og da vi besluttede os og har købt gården, gik vi altså i gang med alle de ansøgninger. Der er jo en hel del fra 12 skat over Fødevarestyrelsen og politi og hvem der ellers var iblandt. Og vi fik altid pænt svar efter, ja, det må I da gerne prøve bare. Og vi gik bare i gang, indtil der kom to damer, som banker på døren, og det viste sig, at det var fra 12 og skat. Og de ville jo kigge på sagen, fordi sådan noget har de jo aldrig hørt noget om. Så har vi forklaret konceptet, og det må jeg sige, det var altså virkelig en stor positiv oplevelse. De to damer fandt altså ud af, at det gik over deres kompetence, og altså, de skal altså tilkalde en, som var mere kompetent. Og med ham har vi så udarbejdet konceptet, hvordan vi gør med tapning og alt det der. Og vi fik også positiv tilbagemelding fra Skattecenter i Køge, som er ansvarlig for os. Og så gik vi bare i gang. Og der vidste vi altså også, at vi var de eneste i hele Skandinavien, som kørte den koncept. Du sagde, I var de første. Er der kommet andre til her i Skandinavien? Ja, så? Der er kommet nogen til. Den største kæde, den hedder Vom Fass, og de har haft nogle filialer i på Jylland, men de er lukket igen. Og min gæt er jo, altså vi har jo aldrig præfereret, at det er en tysk firma eller hvad som helst. Det er det jo heller ikke, fordi vi har jo drivet den selvstændig. Vi handler ind på egen hånd, og vi køber det, vi synes, det er spændende. Og hvis det ikke kan sælges med den præmisse, så drikker vi den selv, men der kommer vi aldrig til. I hvert fald er de der franchise-firmaer, de er så meget tysk præget. Og vi er selvfølgelig tyskere, det kan vi ikke lukke øjne for, men åbenbart er vores koncept... en madservice. Ja, men åbenbart er vores koncept mere passende til Norden her. Og vi har jo haft succes, kan man jo sige. Ja. Men vi vokser så lidt op på år. Så lad os bare lige sige, hvad er konceptet? Det er i løs vægt, at man kan smage og få købe små større... Ja, altså konceptet går ud fra, at vi køber spiritus i løs vægt. Og vi tapper den selv i vores egne flasker. Og hvis vi nu gør det allerede, så kan vi også tappe den i små flasker eller i store flasker. Det har vi så gjort fra starten af. Og selvfølgelig kan man også prøve med alt. Derfor har vi også en alkoholbevilling, så kan vi udskænke det, vi sælger. Man kan prøve den. Nu er det jo ingen hemmelighed, det hedder Nordbohandlen. Mm-hmm.
Og der er måske nogen, der tænker, hvorfor Nordbo? Altså, det var noget med en familie i 1700-tallet. Der var også en familie i 1700-tallet, men der er også den historie fra Frede Boisen, som har skrevet den store historie om Møn, hvor han nævner øen Nyre, som dengang bliver skrevet med J, nogle gange med Njort. Njort, ja. Ja. Og han målsiger, at den stammer fra den gudhed Njort. Han siger, eller hans gæt, kan man bedre sige, er, at det var den sidste del af sejlrenden fra hansestederne til Skåne. Og den foregik jo i den indre farvand, ikke uden om øerne som i dag. Og den smalleste sted, hele passagen, er faktisk med Nyre og Udsale. Og fordi den er så snæver, eller narrow på engelsk, altså det, der er de søfarende sprog, temmelig ens, tolker han det, at det var den ø, hvor den var smallest. Et nord, for eksempel, er jo også en smal sted, et smal vandområde. Er det rigtigt, at der er faktisk 13 meter der mellem Nyre og... Dybden? Ja. Ja, jeg mener, det var 9, men den er ret dybt. Ja, det er ret dybt, fordi det hele skal igennem der. Ja. Så det er Njord måske. Njord. Nord. Njord. Ja. Nord. Ja. Og på nogle gamle kort, jeg tror også på Risens atlas, der står også Nord med dobbelt O. Okay. Ja. Og så var det selvfølgelig også en slægtsnavn. Ja. Der var en købmand i 1700-tallet, som lånte bønderne penge til at frikøbe sig fra kronen. Ja, og det var en nord, ja. Nordfamilie. Mm-hmm. Ja. Okay, det lå lige for, at det skulle hedde Nordbohandlen. Ja. For kalder man folk her på nye ord for nordboer? Og de kalder sig også for nordboer, ja. For nordboer, ja. Okay. Mm-hmm. Og lad os bare høre lidt mere om, at altså, du nævnte du sådan lige så forsigtigt, at det er en succes. Det har bredt sig helt ind til København. Ja, det er rigtigt. Ja, det var jo også en seriehistorie. Altså, der var to ting, som vi var ikke utilfredse, men vi synes det kunne være bedre. Og den ene ting var, at med vores omsætning var det fint med alle de der single cask i whisky, vi har haft. Men vi ville også gerne have en linje med single cask rom. Og der var faktisk ikke råd til, fordi den kræver jo nogle investeringer at købe sig i de der fald. Og derfor var vi nødt til at øge omsætningen. Det kunne vi ikke her på øen. På den anden hånd var der to isvinter, som kom efter hinanden. Og det var faktisk efter en rigtig god julesæson, og pludselig gik den julesæson fuldstændig i stå. Vi har købt varerne ind, og så begyndte det at sne, og der kom ikke et øje. At være uafhængig af det, har vi søgt et sted i København, og vi søgte med nogle venner, og så er det om vel aftensbord, og har diskuteret det, vi har set dagen før. Og pludselig kom det, der er du noget med torvandene. Og så var det jo arkitekten Hans, fra, hvor hans familie kom her fra Møn. Og så har vi ringet til Peter, og han siger, ja, han har ikke noget med det at gøre mere, men de er selv væk i gang, og man skal bare ansøge. Det har vi så gjort. Og så fik vi altså en båd i Torvalderne. Og det kan man jo sige, det er jo langt væk herfra. Og som du nævnte, så nogle gange så er der isvinter, og der er også nogle gange oversvømmelser, så man ikke kan komme fra øen. Rigtigt, men I sprang ud i så også at have noget i København. Mm-hmm. Og det går strygende? Det går fint, ja. Altså, nu er det ikke mere sådan, at jeg kører der hver dag. Det har jeg gjort i starten, at køre den op. Men den kører nu fint, og jeg forsyner den med varerne, som vi har tappet her. Og det er fint at komme ud i sådan et livligt sted, men det er også pragtfuldt at komme tilbage igen. Godt at komme tilbage. Du nævnte nemlig for mig lidt tidligere, at du har aldrig drømt om, at du skulle have så travlt, men det er sjovt. Mm-hmm. Så hvis jeg nu spørger, hvad laver du i din fritid, så er det måske en uartighed. Det er så nordbohandel, ja, altså stort set. Ja. Men det er jo faktisk også en fin ting, hvis livet går op i en højere enhed, hvor man gør det, man glæder sig til. Ja.
Jeg har nu prøvet jo en hel masse i mit liv. Jeg har været, selvom jeg har læst kulturvidenskab, har jeg været entreprenør. Jeg har arbejdet i starten her i Danmark som i psykiatrien. Men jeg har aldrig haft en job, hvor folk var så taknemmelige. Hvor man får en håndslag og sige en pænt tak for oplevelsen. Og der er jeg meget stolt af og glad for, at jeg oplever det. Du ligner også en glad mand. Som du nævnte tidligere, så har du også en håndværksmæssig uddannelse. Har mm-hmm. du brugt den, altså udover at du har fortalt, at I har sat huse i stand? det har selvfølgelig optaget en meget stor periode af vores liv, at sætte de der huse i stand. Men faktisk har vi haft en meget spændende projekt, som har en smule kulturhistorie i sig. Vi har bygget tænkebænk. Og ideen bliver udviklet sammen med den derværende turistforening, og min kone har den sat den i værk, at man spørger dem, som er kendt i lokalområdet, om der ikke er nogen særlige steder med særlige historier. Og at man bruger de der steder at sætte en tænkebænk op, hvor man kan sætte sig, hvor der er et ordsprog, som man kan tænke over, og hvor man kan nyde de hemmelige steder i vores område. Og der gik jeg i gang med, de første tænkebænk har jeg bygget i 2006. Og indtil vi sluttede med projektet, bliver der op til 50 bænke, som står nu spredt over hele kommunen. Og de er de vidunderligste steder, hvor de står, hvor man aldrig kommer hen, hvis man ikke har kendskab til de lokale hemmeligheder. Og kreativiteten af dem, som har sat bænken op, det var så stort, fordi der var så mange ordsprog, om det nu fra sangen, om det var fra digte eller bare et citat fra en bog. Vores børn har også doneret en bænk, og de har så vægt et sprog fra et ordsprog fra Star Wars. Nu nævnte du, at indtil det stopper. Er det stoppet med tænkebænke, eller er det ikke bare noget, der fortsætter? Det har jeg altså gjort, før jeg gik rigtig i gang med Norbohandlen, og det er stoppet. Altså det, at du laver tænkebænke, men hvis nu nogen får lyst til at lave en tænkebænk? Ja, det må de da gerne. Ved du hvad, tiden den flyver afsted, og ja. Den her den skal videre. Den skal ikke så langt sådan rent familiemæssigt, så hvem er det, der skal have stafetten efter dig? Ja, altså det har jeg jo nævnt før. Grunden til, at jeg og min kone og min familie er her, er jo min bror. Og han har jo også sin egen historie. Og det er sikkert værd at høre, hvad det drejer sig om. Og din bror, det er Hans Walter? Hans Walter Kreisel, som har smykkemuseet i hvordan er det nu? I Dame. Ja.